I Mern havde man venstre kørsel frem til 1976, dog kun på vejen til saftstationen. Det var her, der til tider var lange køer af lastvogne og traktorer, specielt i morgentimerne. Også på Gammel Præstøvej kunne der være kø, endda helt op forbi købmanden ved Jungsødvej, samt på Ørslevvej og Kalvehavevej. Og så var der travlt i vejerboden. I det øjeblik, lastvognen kommer ind, så går chaufføren hen med en seddel eller to sedler, hvis nu vi siger, at han er to læs, ikke? Og så skal vi så se, står han nu rigtigt på vægten, ikke? Altså. Og hvis han så gør det, så vejer vi, og så må han køre frem, ikke? Så viser vi, at han må køre frem, og så vejer vi det næste. Så lægger man sedlerne over sammen med hulkorten, og så laver han det samme nummer, når han kommer over til udvejningsvægten. Og så skal den, der står derovre, jo også se efter, at han holder rigtigt på vægten, ikke? For hvis nu vi siger, at han kører bilen sådan lidt ud, ikke? Så har der været meget på læse. Ved levering af roer til saftstationen blev der udtaget prøve af minimum et læs fra hver leverandør. Det var den, der stod ved roevægten, som bestemte, hvornår der skulle tages prøver. For ellers, så kunne de jo bare bestemme, nu laver vi lige sådan et læs med masser af jord, fordi at vi ved, at vi får ingen prøve. Så det er klart, sådan kunne det jo ikke fungere, vel? Og det kunne også være på de store lastvogne, så kunne vi for eksempel godt være så snu, så vi sagde, at prøven skal tages på den bagerste vogn. Ikke? Altså, de kunne aldrig vide, hvor prøven, men det bestemte jo så Inge eller jeg, når vi stod der. Ikke? Det var den, der stod på indleveringen, der gav den prøve. Personalforholdene var fint deroppe. Vi havde det rigtig godt. Der var ingen problemer i det. Det var der ikke. Vi holdt vores pauser ind i selve, der hvor vægten var. Ikke? Det fungerede udmærket. Det gjorde det. Og så hyggede vi os jo, når vi så ikke i julen, vi kørte over. Julen, det skete jo. Kampagnen var så længe, så vi skulle være der i julen også. Så hyggede vi os jo med lidt julefrokost. Så det var veldig hyggeligt. Vi havde jo så det der sjov, at politiet nogle gange kunne finde på, at hvis nu de satte sig ind i vejerboden, så var det jo nemt at se, hvem der kom med overlæs. Men det var altså ikke tilladt, for de måtte ikke sidde på privat grund og tage folk. Så der måtte vi jo pænt jæve dem ud. Ja, der var også en anden sjov episode. Det var en gårdejer nede fra Sandvig. Når han var færdig med at køre roer og det hele, så havde han skrevet et meget lille fint digt bag på rosedlen til os piger op på vejbordet. Det synes jeg, der var fint. Fra vejerboden fortsatte turen venstre om rutebootet til aflæsningsgrupperne. Først kom man til den såkaldte husmandsrende. Jeg brugte den meget til at regulere tilførslerne. For det skete jo samtidig, at der kom lidt rigeligt roer ind. Det var lidt svært at stoppe. Så var husmandsrenden, der var lukket indtil, hvad skal vi lukke, hvis klokken 6 om aftenen, så klokken 5:30, så lukker jeg op for husmandsrenden. Sådan er dem, der holdt der. De kom ud sådan lige efter vores lugtid. Det var også af hensyn til tipmandskabet deroppe, at de skulle have rimelig tid til at gøre rent. For når vi lukkede tilførslerne, det var ikke ens betydning med, at det var slut med tipfolkenes arbejdstid, men de skulle gøre rent ned i grupperne, og det skulle de have lidt rimelig tid til. Og mit ræson var, at når lastvogne og traktorvogne og det hele, de holdt i kø der på pladsen, så lavede de ikke andre ulykker i kraft af, at de var hjemme og hentede last til. Så fik jeg ende på det sådan i god tid. Men det krævede altså, at der stod et skilt der, og så vidste de efter få eksempler, at man skulle ikke køre det, han har læst af, hvis man ikke havde fået besked. Vognene kørte jo til prøvetagningsstederne og chipgrupperne, og der blev taget prøver. Og så går resten via en lamelbund ned i gruppen hen til gummitransportbund og videre op i rutepotet. Og der havde vi jo nogle lange bånd op over rutepotet. De har vel været 60-70 meter lange. Og
den mand, der passede, hvad skal man sige, opbygningen af depotet, han havde en afstrygerplov op på båndet, som han kunne flytte med via en kontakt, sådan at depotet det var fyldt lige højt op fra enden af og tilbage. Det var sådan set en væsentlig ting. Hvad kan man sige så? De skulle fyldes op fra en anden af, sådan at man udnyttede den kapacitet, der var i kraft af, at vi havde specielt op til weekend, hvor vi kun havde halv lørdag og ingen tilførsel om søndagen. Der skulle vi have mange ord inde, og depotet som sådan, det kunne indeholde ca. 4.500 tons. Og vi oparbejdede jo alligevel 2.400 tons i døgnet, så det passede til næsten to døgn, hvis depotet var fuldt. Og det var sådan set betingelsen op imod weekenden. Det var ikke alene roer, man modtog på saftstationen. Sten hørte også til dagligdagen, og dem skulle stenfangeren pille fra. Det var en rende, selvfølgelig en ret bred ramme, da den var en lille meter dybere og en halv meter i bredden. Og der var to huller i bunden, hvor der var stempler. Dels kom der vand op i en passende styrke, som lettede roerne, så de ikke faldt igennem hullet. Hvorimod stenene, der var med i roerne, de slæbte hen i bunden af randen, og når de kom til et hul, så dumpede de ned, og det var hensigten med det. Stenene skulle fra. Og efter stenfangeren, som kørte kontinuerligt, der var græsfangeren. Og det var en mere simpel anordning. Også en vandrende omtrent af dimension, som stenrende. Og dernede i gik nogle river, som trak hele vejen hen igennem. Både roer og vand. Og de var savtakker. Så når græsset det hængte på der, og gik med op, og hen i enden, hvor det slog imod en modstand, så det selv holdt sig rent. Altså græsset blev læsset af udenfor. Så var den sigersagen klar. Altså efter at roerne var passeret, stenfanger og græsfanger, der blev roerne ledt ind i roevasken. Det er en meget langstrakt historie med en hel masse vinger på i meget svært materiel. Og den er ikke tæt i bunden. Der bliver tilførsel af vand ovenfra, og det arbejder sammen med roerne. Og så løber du ud i bunden og går til smusvands pumperne, som sender det ud i det, vi kalder jordbassinerne. Og turen igennem roværsken, det er ikke kun et spørgsmål om vand. Det er også et spørgsmål om en vis tørhed i roerne, så de ved at gnide imod hinanden blev gjort rene. Det fungerer meget effektivt. Efter roevasken kom roerne til roesiloen, og det var vigtigt, at der hele tiden var en passende mængde i. Det kunne aflæses på en lodret søjle over roedepotet, som ændrede farve i forhold til roemængden i siloen. Det var en spiral, der sad ind i. Jeg har aldrig set den som sådan, men den ændrede farve, og den registrerede, hvor meget der var i roesiloen, altså over snitmaskinen. Det var noget indsvømmeren nede i depotet kunne styre efter. Han kunne se, at nu er der altså næsten ingenting op i roesiloen. Den kunne tage en 1.500 tons, vil jeg tro, hvor det så gik ned til snitmaskinen derfra. Og roekassen, som den tit og mange gange blev kaldt, den måtte ikke være tom. Hvis roesiloen var op, den var næsten tom, så lavede den helvedes betrækkel. Fordi så ramte roerne ned på den der jernkasse, og det kunne jo høres over hele byen. Fra roesiloen, der går det ned i snitmaskinerne, og derfra ned på et gummibånd, hvor det kører
igennem en automatisk vægt, og bliver løbende vejet hele tiden. Og derfor går det så ud i diffusionstruet, som vi kalder det. Det er sådan simpelt forklaret en lang cylinder, hvor der går to spiraler indeni, som griber ind i hinanden og successivt fører snitterne opad i truet. Altså, det er ment derhen, diffusionstruet. Der bliver også tilført vand i nøje afstemt mængde og med den helt rigtige temperatur. Hvis temperaturen er for høj, så bliver snitterne bløde, og så går de der medbringere, de hedder for øvrigt heliserne. Det er en masse spiralsnoninger op igennem, og hvis snitterne bliver bløde og ikke har den rigtige konstruktion, så går heliserne igennem det, og snitmassen den bliver liggende, og så bliver det simpelthen kvalt. Så sætter man vand på, som skyller øsehjulet. Tømmer det øsehjul, der lamper de udlugede snitter ud af diffusionstruet. Det er med hensigt i, at rosaften, som bliver udlugget hele vejen ned igen, at den løber tilbage og bliver lukket ud ned i den lave ende. Så snitterne, når de kommer op i den øverste ende og bliver læsset ud af øsehjulet, så næsten ikke har noget vand med sig. Det går igen det, vi kalder saftkart, hvor der bliver tilsat kalk. Dels for, at rosaften ikke skal gå i forrådnelse på vej, for der går alligevel, så vidt jeg husker, omkring 5-6 timer, inden saften er i stege. Så der bliver den forkalket i det kart her, som er inddelt i en 5-6 rum med stillbare spjæld, så man bestemmer farten igennem saftkarret. Og derfor går det så ned til saftpumpen og videre ud i det system, som vi havde dækkende. Altså det der rørsystem, som lå fra Mern til stege. Fra begyndelsen af og før 43, da dronning Alexandrines bro blev bygget eller var færdig, der gik der kun saftledning til Kalvehave, hvor det gik i en stor jernbeholder. Og derfra blev pumpet i skib og sejlet til sted. Da broen kom, blev der lagt rør over og lagt ledning fra sted og til forbindelsen der, som kommer over broen. Ledningen ligger der for øvrigt endnu på den venstre side, hvis vi kører frem her mod stege. Så der kan man se det. Den forbindelse, ja, der var nogen, der mente, at vi havde meget bøvl med den. Det skete ved at hovedsageligt på det stykke ledning fra Mern til Kalvehave, som var jo en gammel ledning og med mufferrør. Dimensionen, den var fået 6 tommer, altså et kraftigt rør. Og det var mufferrør, der lå fra Mern til stege. Og når vi havde uheld med utæt her på saftledningen, det var ikke fordi rørene blev sprængt eller noget andet. Det var pakningerne, der blev presset ud, sådan der vi blev utæt. Det kunne man i mange tilfælde klare med savsmuld, som vi simpelthen hældte i saftkar i Mern, og så gik det med saft. Og det satte sig altid i de utæt her, som ville komme efter en udpresning af pakningerne. Så det gik meget fint på den måde der. At man ledte saften i rør skyldtes alene mængden, som var ca. 2200 tons i døgnet, hvilket ville kræve et meget stort antal tankvogne. I Mern fortsatte arbejdet efter saften var sendt afsted til stege. At ruge snitterne, lad os kalde dem sådan, er kommet op i den øverste ende af diffusionen, så bliver de fjernet fra diffusionen ved det øsehjul, jeg før har omtalt, og går ned i snegl og ind
og går igennem affaldspresserne, sådan at man får mest muligt vand fra det her. Desværre var saftstationen ikke skånet for ulykker, i det fabrikken i 1942 var udsat for en frygtelig ulykke, hvor en 9-årig dreng faldt i affaldsneglen og derved blev dræbt. Rosnitterne, de bliver transporteret ind igennem et trug og bliver bragt fremme med en snegl, som skubber det frem. Og det er ved sådan en snegl, at der sker den ulykke der med den lille dreng, der falder ned i sneglen. Der var en overgang over truget der med sneglen. Der var lavet en overgang af hensyn til dem, der skulle gå og smøre maskiner og sådan noget lignende. Og der var nogle drenge der havde fundet ud af, at det var sjovt at slå kulbøtter over det gelænder, der var på begge sider. Altså voksne mennesker, der vidste, hvad man skulle passe på, der var det ganske ufarligt at gå der. Men man forstår, hvis børn begynder at slå kulbøtter over de gelænder, og derved faldt en dreng ned i isneglen, og så sker det. Efter snitterne har passeret affaldspressen, skulle affaldet ud på pladsen foran saftstationen. Så går det ud på, før i tiden, en snegl, og lige uden for huset. Men de efterhånden mange udvidelser, der har været på saftstationen, så var det et gummibånd, det gik på, og lige uden for gavlen, der kunne man lukke det ned til køretøjerne igennem en tud, eller man kunne lukke det der, og så kørte det længere ud på pladsen. Og det lå i en vis højde over jordniveau, sådan at affaldet nåede aldrig op under bånden, så det stoppede. Det skred ud, og skredningsvinklen, der var nøje beregnet. Det stoppede aldrig der. Mine arbejdsopgaver i kampagnen, det var fortrinsvis det udvendige. Altså roindvejning og aflæsning, prøvetagning og affaldsdistribution, altså væk fra fabrikken. Læsning og vejning der. Hvorimod mine kollegaer for Walter Jensen tog sig af selve stationen og udlodningen af sukkersaft og den slags. Så vi havde sådan set været sit. Med udgangen af 1976 lukkede Mærens saftstation, og siden har der været drevet forskellige erhverv på stedet. I næste afsnit starter jubilæumsåret med blandt andet roesåning.